over stille lørdag. Det danske sygehusvæsen bryder sammen, hvis ikke politikerne tør være mere kyniske og vælge nogle patienter fra. Så kontant er udmeldingen fra læge- og hjerteforsker Thomas Emil Christensen her. Han mener, at omkring hver tredje patient kunne undvære behandling, så de rigtig syge fik mere fokus. Og han har også bud på, hvilke patienter der skal sorteres fra. Dem, som er mest raske, og som i princippet ville kunne klare sig selv, og dem, som er så syge, at vi har meget svært ved rigtigt at gøre noget, der batter noget. Patienter med tunge øjenlåg eller flyveører, uhelbredeligt syge, som måske kan få en måned ekstra at leve i, hvis de bliver indlagt, eller raske mennesker, der er bekymrede og kræver behandling. Det er den slags patienter, der ikke er råd til i sygehusvæsenet, mener altså læge Thomas Emil Christensen fra Rigshospitalet. Hans opråb er samtidig en bøn til politikerne om at turde lave de fravalg, der er nødvendige. Ellers bryder vores sundhedssystem sammen, lyder det fra lægen. Og i dag bakkes han op af flere kolleger. Ja, hvis du sætter på stolen, så kommer jeg lige om et sekund. Almindelig travlhed på Universitetshospitalet i Aarhus. Det er et sted, hvor man deler frustrationerne over politikernes manglende prioritering på sundhedsområdet. Jeg kan da godt genkende billedet med frustration over nye tiltag og nye krav, der skal leves op til, som er lidt svært at få til at hænge sammen i hverdagen med patienter. Sagen er, at der med nye behandlingsmuligheder, kræftplaner, krav om udredning og behandlingsgaranti, også er kommet et større pres på landets sygehuse. Et pres, som ifølge læge Thomas Emil Christensen kan blive fortalt. Man kan se, at udgifterne til sundhedsvæsenet er vokset eksplosivt. Det er jo ikke politikernes skyld. Det er jo fordi, at lægerne hele tiden bliver dygtige og finder på mere sofistikerede behandlinger. Og hvis man bliver ved med at gå ud fra det princip, at alle skal have alt, hvad de har brug for, så ender vi op med, at ingen får noget som helst af det, de har brug for. Derfor er det nødvendigt at prioritere. Derfor foreslår han, at man helt undlader at behandle en tredjedel af patienterne, nemlig de mest raske og de patienter, der er så syge, at de ikke kan kureres. For eksempel nogle af kræftpatienterne. Der er jo ikke nogen af os, der har lyst til at tage noget for alvorligt syge mennesker. Men vi er pisket til det, vi er nødt til det, vi har ikke noget valg, medmindre at vores sundhedsvæsen skal brænde sammen. Selvom man i Aarhus ikke på den måde vil fravælge specifikke patientgrupper, så er man samtidig helt enig i, at der skal prioriteres. Overordnet, så synes man, det er lidt svært at forstå, at vi kan blive ved med at sige, at vi har råd til alting. Men ja. Man kan ikke bare løbe lidt hurtigere? Altså, jeg tror ikke, vi kan løbe meget hurtigere, end vi gør. Og den holdning deles både i Lægeforeningen og i Dansk Sygeplejeråd. Der er meget, meget pressede forhold på hospitalerne i Danmark. Altså, Fredericia Hovedbanegård er udtryk, som der bliver brugt. Ministeren er på efterårsferie, men i en mail til Jyllandsposten forsvarer hun de mange nye krav. Svaret er ikke, at vi læner os tilbage og lader være med at stille krav. Tænk bare på de store fremskridt, der er sket på kræftområdet de seneste år. De er ikke kommet af sig selv, men i høj grad, fordi politikerne har ønsket at give kræftpatienterne bedre behandling og stillet håndfaste krav til regionerne. Også hos Socialdemokraterne vil man fortsat stille krav, og her bliver der ikke tale om prioritering i patienterne. Resultatet vil være, at der er nogen, der ikke bliver behandlet. Hvor skal de behandles? Skal de ud og tegne en privat sundhedsforsikring for at kunne gå på et privat hospital? Nej, aldrig, så længe Socialdemokraterne har en stemme at sige. Alligevel håber Thomas Emil Christensen, at hans ytringer vil skabe en debat om fremtidens sundhedssystem. De skal gå i dialog med os og komme med nogle realistiske krav til os, som vi er i stand til at opfylde. Og så skal de lytte til os, når vi gør dem opmærksom på, at deres krav er urealiserbare. Kom godt hjem, Willy. Kjell Møller Petersen, god aften til dig, sundhedsøkonom og også forfatter til en bog, som udkom i denne her uge, om netop det her med, at politikerne også efter din mening undlader at prioritere. Hvad er det, de forsømmer? Jamen altså, det simple budskab er jo i virkeligheden, at det er lettere at sige ja, end at sige nej. Og det bekymrende element i den sag er jo i virkeligheden, at hver gang der bliver sagt ja til noget, så har vi fravalgt noget andet, og hvad der er endnu værre, kunne pengene være blevet brugt bedre andre steder i sundhedsvæsenet, og det er der faktisk rigtig meget, der tyder på. Og hvordan skulle det foregå, det her med, at politikerne skal til at prioritere skarpere? Jamen, jeg mener, at der bør oprettes for det første et nationalt prioriteringsråd, hvor man tager stilling til mere overordnede spørgsmål, mere værdimæssige spørgsmål. Er der særlige grupper, der skal tages hensyn til? Og så skal man have sådan et mere teknisk institut, der kan lave det, der hedder omkostningseffektanalyser, hvor vi forholder os til, er der et rimeligt forhold imellem, hvad noget det koster, og hvad den sundhedsmæssige effekt er.
Det gør vi jo kun i meget, meget beskedent omfang i dag, i modsætning til stort set alle vores nabolande, hvor det er helt naturligt at have sådan en vurdering. Der har man netop sådan et prioriteringsråd. Men hvad så? Jeg kan godt lige tænke mig at høre dig. Vi hører jo en politiker, Socialdemokraternes sundhedsordfører, sige det her med, hvad så med dem, der bliver sagt nej til, altså dem, der ikke er råd til? Hvor skal de gå hen? Nej, men det er jo i virkeligheden et problem, der er falsk. Fordi det er jo ikke sådan, at man siger nej, og så er der ingen, der skal behandles. Nej, det der er spørgsmålet, det er det næstbedste, er det ikke tilstrækkeligt, er det ikke godt nok? Og er gevinsten ved at gå fra det næstbedste til det bedste ikke så beskeden i mange tilfælde, at vi kunne bruge pengene bedre andre steder? Så det er simpelthen en misforståelse, at vi ikke skal behandle. Selvfølgelig skal vi det. Det er et spørgsmål om, hvordan vi behandler og hvad vi behandler med. Så lad mig lige spørge dig her til sidst. Som sundhedsøkonom kan du være med til at vurdere det her. Er det ikke urealistisk at forestille sig en dansk politiker, der tør sige højt, altså du må nøjes med det næstbedste? Nej, det tror jeg faktisk ikke, fordi det gør vi allerede i forvejen. Altså, der bliver jo prioriteret på livet løs. Det er i virkeligheden folketingspolitikerne, der virker tilbage fra det. Det er jo hver dagen for politikerne ude i regionerne, bare se på de besparelser for 2016, der i øjeblikket planlægges. Så det sker helt rutinemæssigt. Sådan lød det altså fra Kjeld Møller Petersen. Tak for det. Og så ser vi kort på nogle af lørdagens andre overskrifter. Flygtninge ankommer i historisk høje tal til Sverige. Myndighederne